Hvad tror du, de vil skide om? Der har lige været Golden Globe, hvor der bliver uddelt priser til folk inden for tv- og filmbranchen. Men det, jeg støder allermest på sociale medier, som handler om Golden Globe, har intet med priserne at gøre. For nettet går amok over et billede af Selena Gomez og Taylor Swift, der visker noget til hinanden. Folk spekulerer nemlig over, hvad Selena Gomez og Taylor Swift siger til hinanden. Mange tror, at de snakkede om dem her. Kæresteparet Kylie Jenner og Timothée Chalamet, der har nemlig tidligere været drama. I februar sidste år sagde mange, at Kylie Jenner og Hailey Bieber lå sjovt med Selena Gomez' øjenbryn. Flere har efter Golden Globe prøvet at mundaflæse Taylor Swift og Selena Gomez. Og der er rigtig mange, der tror, at Selena Gomez fortæller Swift, at hun havde spurgt Timothée Chalamet, om de kunne tage et billede sammen, men at Kylie Jenner havde sagt nej. Men Selena Gomez har sagt til et medie, at hun hverken så eller snakkede med parret, og at samtalen med Taylor Swift slet ikke handlede om dem.